herzlich willkommen bei der ADAC Kimmern Rallye 2019. Velkommen til Satrup i Nordtyskland. Vi skal i gang med første DM-afdeling i AutoPlus Dansk Super Rally 2019. Og det er afholdet som sagt i Nordtyskland, men det er altså det danske mesterskab, det drejer sig om. Løbskalenderen ser således ud, og efter omgangen her i Tyskland, ja, så skal vi jo altså tilbage til Danmark og køre resten af det danske mesterskab. Og løbet i dag, ja, det består af 7 prøver på i alt 89 km, alt sammen på asfalt. Jamen, klassemæssigt, der vil jeg gerne op blande mig i top 5, og i generelt, det er nok om top 8. Det er det, vi kører efter. Ja, vejret er i hvert fald perfekt. Her ser vi den første prøve, S-markfeltprøven. 8,35 km. Prøve 2, bundspul. En lille smule længere, men igen også ren asfalt. Og prøve 3, Fraglund på 12,2 km. Jeg synes, det er rigtig fine prøver, de har hernede. Det er meget hurtige prøver. Men de passer godt nok til os, men man skal tænke sig om det, for man kan hurtigt ryge af det. Så har vi Biste, Jesper Biste og Ali Larsen, og han vil godt køre sig i top 8, sagde han jo. De kørte jo Sydsee Rally i Holland som optakt til det her. Der kørte de jo rigtig stærkt ned, og spændende, om de kan vise den fart her til Kimmern Rally også. Der skal i hvert fald trædes til. Så er der 60 til højre 3 plus, og 100 til top. Og 80 ind i skov, der er der venstre 3, venstre 3, og 60 til højre 2 plus. Og 60 til højre 2 plus. Er der jo ikke super oversigtsforhold, det har du ret i. Nej, du kan se, det skal være en co-driver, der kan sig kram, og det kan Arli så også. Og de to har kørt sammen i mange år efterhånden, så for henholdsvis Horsen, så er Diana Lund. Og 80 til højre, tung smal efter top her. Så er der 100. Men flowet i kørslen på prøverne, det betyder meget samarbejde mellem første og anden kører, især hernede. Det drejer hele tiden. Går højre 5, går venstre 5. Der er ikke lang tid til at tænke sig om mellem de enkelte. Der er ikke lige tid til at hælde en kop kaffe op og sidde og tage en slurk af den. Og der var 260 helt ud, og jeg tog plus inden i Køjborg. Og så som jeg sagde, vejen er gruset om vinteren, så på de første prøver her, der ligger der sådan en fin der støv over på prøverne. Det er ikke noget, du lige kan se umiddelbart, men der er ikke det grip mellem dæk og asfalt, som det ellers normalt er. Kom, ja. Det er jo, Jesper. 509, det er udmærket af Jesper Bisted. Det var lortprøver. Ja, det var ikke, jeg havde ikke rytmen. Nej, det var svært. Det var svært. Nej, men jeg var ikke god. Prøve 1, der kunne jeg ikke finde rytmen overhovedet. Og jeg ved ikke, hvad der gik. Galt der passede, eller bilen kørte fint. Det var simpelthen det var mig, der ikke var hurtigt nok. Og prøve 2 og 3, jamen, der synes vi fik rimelig tempo på igen. Ikke hurtigt nok. Vi skal videre til prøve 4, S-markfeltprøven. Og prøve 5, bundspulprøven. Og det er prøve 5, som vi koncentrerer os om et øjeblik. Og vent. De triller ud af billedet, så får vi Jesper Biste og Ali Larsen ind i billedet, og de har et noget bedre rally. Deres mål er at ryge top 8, når løbet det er færdigt, og det er det, de jagter. Men det skal de vel også med den der sådan lidt svingende sæson, vi havde sidste år? Ja, altså hvis han kan bibeholde den fart, han havde nede fra Sydsee Rally, så jeg har fint skilt helt ad her i vinter. Han tror mere på det i år, så det ser også bedre ud. Vi har holdt det samme tempo, vi har kørt lidt hurtigere, men ikke markant. Så det har været rigtig fint, og vi holder den samme føring. Stadigvæk, så tænker vi os lidt om, fordi der skal ikke meget til, før der holder ud i grøften. Vi kører lidt med sikkerhed. Og vi fortsætter med de to næste prøver her. Prøve 6, Fraglund-prøven, som efterfølges af prøve 7, specialprøven Team Special, som er den prøve, vi skal kigge nærmere på her, køres i et industrikvarter, hvor publikum selvfølgelig er mødt talstærkt op. Og flere af dem har også taget overtøjet på, det skal vise sig at være en klog beslutning. Så har vi Bisted og Arly, der også er blevet fanget i det her... Sindssygt lort der. Ej. Wow. Rolig nu. Ja, de er også fanget her på i regnvejr på slikstæk og 300 heste. Jamen altså. Og det var op til højre 2 plus. Jeg kan slet ikke. Kom lige til at tænde blæseren, der gik godt noterne. Ja. Kan du finde ud af det? Jeg får lige kig. Jamen altså. Der skal multitaskes både for første og anden kører. Kan du huske, hvad den hedder? Nej. Nej, jeg trykker ikke på en skid. Jamen, jeg kan ikke se noget, Arli. Det bliver du nødt til. Jeg prøver det, hvis jeg slukker på pisse. Jeg kan ikke se. Nej. Pas nu på, at du ikke rører ved katapultsædet. Så har de bare haft sådan en godt rally indtil nu. Gokker. 20 og knapper, bare... hvad for en af blæser det? Ja, det er. Det skal de lige hjem og have kigget lidt på, hvad for nogle knapper der er til hvad. Bare leg med det. Hov, det var P3. Nej. Ja. Tysk radio. Nej.
Ja, det er altså skidt, det der. Ej, det skal de lige hjem og have styr på, hvad knapperne de er til. Han skal vist lige have et billede af den der, han med i sengen og ligge og kigge på. Ja, der... Jeg kan ikke se en ski. Jesper, jeg tror ikke, jeg er sådan sindssyg. Nu er Deutsche Rundfunk. Følg med her på vejen, så hjælp mig lidt. Ja, ja. Kom ned til chikane nu, ikke? Chikane, ikke venstre. Men du kunne have haft sådan en fantastisk rally, og så bliver det hele ødelagt på den her ene prøve. Men det gælder for mange mennesker. Ja, men prøv lige også at se det vejr der. Altså, det... Nøj, det regner. Jamen. Og du er til 80 venstre 2, og du går i mål. Jeg kan ikke se noget, som helst. Og prøv at se, Krav, han kører hele prøven i tørvejr. Ja. Det er jo en kontrast der, til at forholde sig til, når vi ser det der. Og som vi snakkede om før, altså et helt minut, halvandet minut, det er jo lysår. Det skal du have godt nok. Venstre 2. Ja, lige pas på. Se selv i mål, kører de roligt. 1 minut og 22 sekunder langsommere end Christian Poulsen. Det er det hele. For helvede, alt det når. Jamen, han er nødt til at være gal på vor herre, eller vor frue, eller hvem det er, der bestemmer. Klasse 6, stillingen efter første afdeling. Christian Poulsen og Ole Frederiksen fører foran Ib Krav og Didi Kammerskov. Den 25. maj, foråret er kommet til Kjellerup her i Midtjylland, hvor vi skal i gang med anden afdeling af det danske mesterskab i Rally Auto plus Dansk Super Rally 2019. Som sagt, anden afdeling vi er i gang med her, og rallycentrum ligger inde ved Arena Midt inde i Kjellerup, hvor man er i gang med bilerne klar. I alt skal der køres 7 prøver, der er 86 deltagere, som man kan se. Der er 5 rundbaner og 2 gennemgående prøver. Og så skal man samlet set køre lige knap 90 km. Jeg bliver nødt til at måle mig op mod Super 2000, Sten Johansen og Jan Petersen. For R5-bilerne, de stikker af i dag, fordi de kører noget hurtigere på toppen, end vi gør. Så det bliver de to, jeg skal måles mod. Ja, publikum jo mødt op her i det dejlige forårsvejr. Skal se i alt 7 prøver, som sagt. Varierende i længde fra nogle korte prøver til den længste prøve, som er den her. På hele 17 km. Det hele det er asfalt. Flere af prøverne køres flere gange, ja, blandt andet jo altså prøve 1, som også er prøve 4, og som går igen som powerstage til sidst, prøve 7, 12 km, og der er tale om meget, meget hurtige prøver alle sammen, så der er garanti for, at der bliver masser af action, både til publikum ude på prøverne, og til jer, som sidder og kigger med hjemme på tv-skærmene. Jeg synes, at det er nogle fine prøver, men de er hurtige derude. Men det er jo lidt for os, altså, det passer ikke godt til min bil, fordi de lange lige strækken er ikke så hurtig igen. Så får vi den første Super 2000 bil, Jesper Bisted og Ali Larsen, og det er jo en 2 liter sugemotor. Og den der bil, den går 174 km i timen på toppen, hvor nogle af de andre går 190-200, så den skal have tæsk. Det får den så også. Og der var venstre 4 lang, og den lukker. Så er der 100. Så er der 100. Nu, når vi snakker om nogen, der har god kemi i bilen, det har de to der. Det er, de fungerer fantastisk godt som stærk enhed. Og prøv at se Jesper Bisted. Helt afslappet. Han ligner en, der står ude ved grillen. Det er jo helt... Du kan ikke se på hans ansigtsudtryk, om det går godt eller skidt. Nej, jeg ser, hvis han slapper mere af, så skider han da i bukserne. Ja, det er helt vildt. Det er dejligt at se det tegn nu. Han tror på bilen, og han er cool, fordi ellers var ansigtsudtryk nok lidt andet. Til top højre 5 og 60, højre 5, 60. Jeg peger lige en gang. Husk nu, du skal lige ud her. Ja, for lige at være sikker. Man kan sige meget, men nogle gange er det godt lige at have en finger med i spillet. 5.43. Ej, det var en lille lussing. Det må man sige. Hold da op. Følte det rimelig. Ja, ja. Og kunne godt mærke første omgang, så kom der fart ind. Så står publikum klar her i Kjellerup, og det gør de, fordi vi skal i gang med prøve 3. 7 km. Kort, meget udfordrende prøve, som flere af kørerne har udtalt er en absolut favoritprøve. Så har vi Jesper Bisted og Arli i deres Ford Fiesta. Prøver ligesom at få tempoet op i deres Ford Fiesta. Og igen her, man skal virkelig passe på den landing der. Nu kan du se, det ligger jo... De kan se, når de kommer derned, der er sket et eller andet, ikke? Ja. Også, så de tager jo gassen her, ikke også? Men mange fede små toppe her, det der er sådan ekstremt. Virkelig lækker terræn, men altså det fuldeste, hvor er det også giftigt. Helt sindssygt. Det er ikke gået, som vi gerne vil have til at gå. Jeg har sat for hårde dæk på i morges, og jeg stod ikke på dækvalget. Så vores tider, de er rigtig dårlige, synes jeg, i forhold til, hvad vi skulle være.
nu får vi nogle blødere dæk på, og så skulle vi gerne rette op på det. Prøve 5, 17 km, 100% asfalt. Det er bedre at komme for sent, end slet ikke at komme. Jesper Biste, han har som mål at ryge i hvert fald som 6 km rigtig gerne, men han fik forkert dæk på de første tre prøver alt for over. Det er bedre nu. 7.53. Og det betyder jo altså, at DM-stillingen efter anden afdeling her i klassen for firehjulstrækkere, Christian Poulsen på førstepladsen, i Prag på andenpladsen, Roland Poulsen på tredjepladsen, men af point med Martin Johansen. Velkommen til Esbjerg. Vi skal i gang med tredje afdeling af AutoPlus Dansk Super Rally. Rallycentrum, det er her på Korskrobanen, hvor man jo også kører rallycross og speedway og motocross osv. Og, ude i området omkring Esbjerg skal der køres på denne gang helt op til 30% grus. Første prøve, det er selve Korskro rallycross. Banen, som der skal køres på, og herefter så skal man jo ud i terrænet rundt omkring Esbjerg og køre de følgende prøver. Og især skal man lægge mærke til prøve nummer 5. Den her, hvor 85% er grus. Ja, det er meget hurtige prøver, de har lavet dernede. Og grusstykker, men jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til et duet. Jeg synes, det går lidt for meget lige ud til, hvad jeg godt kan lide. Men igen, det er ens for alle. Altså vores mål er at komme i top 10 hernede. Og første prøve, det er som sagt her på Korskro Motorsportcenter, hvor man skal køre på rallycrossbanen. Og det kan nok være lidt af en udfordring for mange af rallykørerne. Så er det Bisted. Så har vi den første 2-liters bil med sugemotor. R5-bilerne, de har jo turbo, 1600 biler, og det her det er sådan en 2-liters sugemotor. Og det er jo en helt anden lyd, kan du høre. Højre 3++. Går over til venstre 4. Og som vi snakkede om, nogen kan lide sådan en form for prøve her, andre ikke. Men de ved faktisk først, når de holder ved mål på prøven, om de er kommet overens med det her. Og som vi snakkede om før, det er specielt at køre sådan en rallycrossbane. Der kan du se, at han kørte op over købsen der. Han kunne lige få det til at passe, ikke også? Men bilerne er jo som lidt, at de er alt for hårde til at køre sådan en rallycrossbane. Og så er det på asfalt, ikke? Så det er jo lidt Bambi på glatis. Men sådan en her, den har jo også 4 stræk, så den kan da nok køre lidt ud af vejen. Nej, det ser meget fint ud, det må man sige. Skide godt! Uha, 2.36 til Bisted. Var det godt nok, tror jeg? Ja, fint tid. Første omgang skulle vi lige i gang, mand. Så kørte det sgu da fint. Tøj på knappen. Stillingen efter prøve 3, Christian Poulsen, hurtigste mand, Ib Krav 4 sekunder efter, Roland Poulsen 8 sekunder efter. Og så, mine damer og herrer, kan I godt tage beskyttelsesbrillerne på. Vi skal ud på grusprøven 7,1 km, og det er fortrinsvis på grus. I 2004, der blev Darum også kørt, men der var det med grusopsætning og så graver du ned i gruset og får fremdrift, og det vil sige, at du kan opbremse med dækkene. Du kan skubbe gruset foran dig, fordi dækkene bider så godt, og du kan accelerere. Det kan man ikke med asfaltdæk. Jesper Bisted gør, hvad han kan her. Nej, det ser ikke helt dumt ud, det der. Han har fået en god start på løbet. Og for hestekræfter til noget andet her. Jeg skal jo sige, at vores fotograf står lige op og ned af ham, banditten der, en voksen her. Vi skal videre til prøve 7. Varde bilerprøven. Asfalt 100%, og det er den såkaldte power stage. Og så er det Bisted. Han har faktisk haft et rigtig godt rally indtil nu. Ham og Arli, de vil godt i top 10, når løbet det er slut, og det er de altså også indtil videre. Vi er jo så her på den gamle Jyllerup-prøve, der er prøve 7, der er power stage. En lille ondskabsfuld chikane, den der faktisk. Ja, det var lige et godt sted for fotograferne også. Og det er altså hurtigt Roland Poulsen og Freddy, der er hurtigst generelt på den her indtil videre. Og det giver altså så 3 ekstra værdifulde point til dem. Men en prøve, der er kørt rigtig mange gange i dansk rallysport, både som gennemgående og rundbane. Og det kan godt være, at rallykørerne siger, at de er hurtige, men altså, det er ikke sådan, de bare kører i omgangsbegrænseren i høj gear hele tiden. Det drejer det også. Ja, det går da sådan set forholdsvis fornuftigt, må man sige. Se, der er en mere af dem der, du snakker. De ja, lige præcis. Man skal lige være sikker på, at de ikke bare kører fuld fart hele tiden. Og Jesper Bisted har faktisk haft et rigtig godt år. Bilen har fungeret, og han virker i balance med sig selv og har overskud og smilende. Og det hele smitter af på prøvetiden. Hvis du er i bedre humør og ikke er så irriteret, så fungerer det hele. Blomsterne sprunget ud, som man kan se.
Og stillingen efter prøve 8, ja, der er ikke sket ret meget i top 6. Jesper Bisted op på 7. pladsen, Kim Bøjsen nede som nummer 8. Vi har det 1,2 sekunder ned til Bøjsen, og det skal vi holde. Ja, altså, han har virkelig sat sigtekornet ind på jer, den gamle der. Så kan du holde ham bag dig, eller hvad? Jeg tror ikke, jeg kan ude på asfaltbrøven, men ude på gruset, der håber jeg lidt på, at vi kan tage ham. Fordi vi har 4-årstræk, han er bagårstræk. Så det, er vores, det prøver vi da i hvert fald på. Det er muligvis den sværeste prøve af dem alle sammen. Undskyld, det var tyndt. Prøve 10, vi har set den før. Grusprøven 85% grus, 7,1 kilometer. Ej, vi er nu også prøvet sådan super 2000 meter. Ja, det gør den. Jesper Bisted, Arli Larsen. Nej, den støver. Jeg ved godt, der kan nogle gange godt ligge lidt støv i en privatbil. Det tror jeg også, der gør i deres. Jeg vil nøde i gang med at støve den af, men fy for en opgave. Jeg vidste bare at køre i vaskehallen med nedrullede vinduer. Ja. Ej, det lyder godt. Slutresultatet i tredje afdeling af Autoplus Dansk Super Rally. Ja, der var ikke så meget at sige. Christian Poulsen fortsat suveræn nummer 1. Rigtig hjertelig velkommen her til det 41. Birk Tvillum Rally Show, der afvikles i Forvang, som ligger sådan i Midtjylland, lige midt imellem Viborg, Randers, Aarhus og Silkeborg. Der er rigtig mange folk, og det er altid hyggeligt heroppe, og folk bliver tit til at snakke, det har vi jo ikke til det til et rally normalt. Og her i Forvang, der kører man på møbelfabrikken Tvillums område. Prøven ser sådan her ud, 5,2 km, og den skal gennemføres i alt 4 gange. Så er det Jesper Bisted, og der er også garanti for action der. Det er det, og selvom bilen kører som på skinner, så kan du se, at han bruger den faktisk lidt og drifter lidt med den også. Det kan både være, fordi han provokerer den, det kan også være, fordi han kører på lidt for bløde dæk. Han vil have noget sjov ud af det. Og man kan se, at Arli, han har heller ikke meget at lave her ved siden af. Ej, det går stille og roligt. Det er også en hyggelig køretur. Ja, det må man sige. Der er god lyd i den der. Det er der altså. Og så skal de igennem chikanen her på vej ned mod målet. Og her kan man jo faktisk godt komme lidt galt et sted. Det jo, det kan man. Altså, den skal passe på millimeter. Og det gør det så også her. Jesper Bisted, 3 minutter og 18 sekunder. Hele 3 sekunder hurtigere. Jamen, jeg synes egentlig ikke, det gik ret godt. Jeg synes, den skubbede meget med snuden ind på prøven. Så jeg var lidt i tvivl om min dækvalg, om det var forkert. Men jeg kan se tiderne, så ser det jo fint nok ud. Vi er 5'er generelt, så jeg ved ikke lige, hvad vi gør til næste tid. Og dermed, ja, så er vi blevet klar til andet heat. Prøven er jo som sagt den samme. Vi skal rundt her i området omkring Tvillum. Møbelfabrikken, her hvor vi hopper ombord hos Jesper Bisted, der også har skiftet andenkørende ud, kan jeg se. Ja, og han har valgt en i størrelse small. Ja, og det er jo absolut en fordel, rent kilo hestekraftmæssigt. Ja, så får vi hæve lidt kilo ud af bilen på den måde der. Ja, det er bestemt en fordel. Og det ser ikke ud som om, at Jesper Bisted, han har tænkt sig at give med dørene. Han har speederen helt i bund her, hvor han går ind i det sidste sving, og så er det jo, han skal huske at holde til højre henne, så han sørger for at komme i målporten efter chikanen. Han er jo tæt på den norske kadet. Ja, det er han. Rigtig flot her. Uha! Et halvt sekund hurtigere end Håkan Ottshammer. Ja, det var sjovt. Var det sjovt? Ja. Og dermed, ja, så er det blevet tid til finalen. Det såkaldte røverheat, Freddy. Ja, det er finalen. Og det er simpelthen de 20 hurtigste heat-tiger. Og de kører en finale uden sin klasse. Og så finder vi en vinder af Birk Tvillum Rally Show 2019. Har også kørt stærkt i dag, det må man bare sige. Han har kørt rigtig stabilt i dag. Ja. Gode tider hele vejen igennem. Og igennem chikanen her, ind i venstresvinget, så får vi en tid på ham, som hedder 3.19. Og det betyder altså, at resultatet af finaleheatet ser sådan her ud. I Prag hurtigste mand, Brian Madsen 2 sekunder efter, og Rolf Gryb 5 sekunder efter. Velkommen til Sorø på Midtjylland. Sorø jo en kommune med 8.000 indbyggere, mest kendt for Sorø Akademi her. Så er der også lidt med en kirke og lidt andre seværdigheder. Og så er der selvfølgelig Autoplus Dansk Super Rally,
hvor vi skal i gang med fjerde afdeling. 9 prøver skal der køres, 4 rundbaner og 5 gennemgående. Inde midt i Sorø er publikum så småt mødt op, og her har vi stillingen i klasse 6, den store klasse for firehjulstrukne biler. Christian Poulsen i spidsen foran Ib Krag og Roland Poulsen. Og de skal igennem 4 forskellige prøver faktisk, og de skal jo altså så køres flere gange alle sammen. Hovedparten er på asfalt, og så er der en lille smule grus undervejs. Det er fine prøver, de har lavet herovre, og der er mange facader, hvor det drejer, og det svinger, og der er lidt grus også. Så det er et godt løb, det her. Det går lige ud nogle steder, men så er det. Den første prøve, det er altanprøven. Vi ser lige et luftbillede af den her. 4 km lang, ren asfalt. Jesper Bisted, og han har jo lokal Arli Larsen med, og Arli han er fra Diana Lund, så han er både fra den arrangerende klub og lige fra området af, så han kunne sove længe, inden de skulle ud og køre noter i morges. Ja, det er fint, man bare lige kan stå direkte op og tage underhylderen på og sætte sig ud af bilen. Så haster vi videre til prøve 3. Suzuki 1-prøven, 7 km lang. Bisted. Han er hurtig. Jesper Bisted, han har bare haft et sindssygt godt år, og han er rigtig glad for at køre i år og hviler i sig selv, og ham og Arli, de har en fest ind i den bil, der de passer bare så godt sammen. Du får til at lyde som kontaktannonce. 4-34. Og her er den samlede stilling i Autoplus Dansk Super Rally efter prøve 3. Christian Poulsen i spidsen, Ib Krag fortsat på andenpladsen, Anders Lysen nu oppe som nummer 3. Ja, man må bare kæmpe videre, det er det eneste at gøre. Det kan man gøre på prøve 5, Sorø Kommuneprøven, som den hedder, 13 km lang, og her er der altså en lille smule grus undervejs. Straks venstre 2 på grus. Så er der 260. Og så er det bare afsted. Så er det bare flad solen. Han har næsten sommer i selvtillid i øjeblikket. Han kan gå på vandet. Han har gjort det rigtig godt i hans lidt moden Ford Fiesta Super 2000. Gode billeder heroppe fra. Og du kan godt se, hvis du kører i sådan en støvsky, så kan du ikke se en rygende fis. Nej, det går jo stærkt. Det går så stærkt, så vores drone faktisk har svært ved at følge med. Så får han bare nogle skiver. Sumotor, 2 liters, knap 300 heste. Og selvom det er et hurtigt stykke på den her prøve, så har prøven bare så mange finesser og fede kombinationer. Så det er bare en lækker prøve, den her. Ja, for helvede, Jesper. Var det ikke godt nok? Det er fedt, det her. Hold kæft, det gik godt, mand. Det var sejt, det der, mand. Er der rød, det var fedt. Og så skal det hele afgøres her på prøve 9. Den sidste prøve. 9 km lang ren asfalt. Den såkaldte Mobila 2-prøve. Så er der ren happiness inde i kabinen. Det er jo Jesper og Arli, så kan de bevare farten her på den sidste prøve, så får de en god placering med hjem. De glade drenge, ja. De kører jo om og er fem bilerne, og dem kan de ikke helt følge med, men de er hurtige af the rest. Og så går de højere 5. Kom. Ja, så er Jesper, vi er mod. Bum. Ah, 5-25. Ja. Er det godt nok? Ja, det er det. Det var godt. Vi har ikke haft nogen problemer. Jeg synes, løbet det er været rigtig fint, og det er godt arrangeret, og det var en rigtig fin prøve, de har lavet ud. Så alt i alt en god dag. Vi har haft en lille afkørsel, men det er det. Ja, og er der nogle ændringer inden næste gang? Vi skal lige have en gearkassebillede af og lave lidt på den, men ellers så er vi klar igen. Og dagens slutresultat, det ser sådan her ud. Christian Poulsen, altså hurtigste mand, i Krag 32 sekunder efter. Roland Poulsen, 47 sekunder efter. Det står på skiltet her. Vi er i Roskilde. Det er den 21. september, og vi skal i gang med 5. afdeling i kampen om det danske mesterskab i rally. Det såkaldte Autoplus Dansk Super Rally. Og som man kan se, er der mødt masser af publikum op. De skal se i alt 9 prøver. Forventningerne er, at vi skulle gerne oplægge som 4-5-6 stykker generelt. Det vil vi gerne, men der er mange fine biler med i dag, som det er helt genfræst. Det må vi jo så tage sig ind om. I alt, ja, så skal der køres 4 forskellige prøver, og flere af dem flere gange. Og den ene af dem, det er, som man kunne se, inde på selve dyreskuepladsen, hvor Rally Centrum er, og de andre, de ligger i området rundt omkring Roskilde. Jeg synes, at de er fine. Der er lige prøve 2, den synes jeg går meget lige ud. Men ellers synes jeg, det er rigtig fine prøver, de har fundet over. Den første prøve, Allan, det er inde på selve dyreskuepladsen.
Ja, det er jo nærmest en warm-up-prøve for rallykørende 4,3 km inde på dyreskuepladsen. Små tre omgange, hvor de lige kan få sig kørt skudt ind på løbet. Og 100. Så Bistedet går efter en top 5. Ja, det er jo en Super 2000 bil, det vil sige, at det er en sugemotor, hvor de andre det er turbomotor. Den har dog en fed lyd, men den har ikke helt lige så meget moment, men Bistedet har haft en fantastisk sæson. Hans bedste nogensinde i hans karriere, så han er happy man i øjeblikket. Men er det en fordel at køre sugemotor her, hvor der ikke skal op til turbotryk? Nej, altså de der biler, det er kun med, for det første er de turbomotor, men de er også nyere, og udviklingen går bare stærk i rally også, så de er bare hurtigere end Jespers Ford Fiesta her, men den er stadig fed. Jo, men hvis han skal have en top 5, så skal han da være med at botanisere alt for meget. Han var lige ude og skal han holde med helt på vejen, og så hurtigt som muligt. Yes, sådan. Så begynder han at ryge igen. Åh ja, ja ja. 309. Han er i gang. Åbn lidt i vinden. Ja, der er åbent. Tør lige knappen. Jeg har taget. Og hvad så publikum, som sagt, på de forskellige prøver? Her er vi på den næste prøve, prøve 4, skeprøven, 17,4 km. Og det er jo her angiveligt, at tingene kommer til at ske. Så det er Arli 200, og Jesper. Jamen, de to, de klæder hinanden som bedre ægtepar. Det er... De hjælper hinanden både i medgang og modgang, og går det godt, så er de fantastiske begge to, og de er også gode til at hjælpe hinanden op. Her var Jesper igen lige ude at botanisere lidt. Ja. Og det her, det er jo den sidste prøve inden der service første gang, så de har faktisk kørt det. Det her er en fjerde prøve, hvor de ikke har haft service endnu, så det er jo lang tid, bilen den skal holde og du, og på sådan en krævende prøve her, det er hårdt ved bilen at køre sådan en prøve her. Den bliver virkelig maksimalt udsat. Men fedt i dansk rallysport og på den ved Roskilde, de har sådan nogle prøver. 9,29. Ja. Det er jo lidt bedre. Så fanger du sutten der, du. Det er også sjovere at køre det her. Nu skal der masses for tingene, mand. Er der rundt, mand? Det var sej. Der er mange dialekter. Ja, det er der. Vi skal videre til prøve 7, den såkaldte Magleskov-prøve. 5,7 km ren asfalt. Lige Bistedet flyvende forbi. Rolig, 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 rolig. Du har været ude og kigge rigeligt på græs.